Hej, velkommen til. I dag der er sådan et... Jeg ved ikke helt, hvad der skal ske, hvad men så vi skal... Hvad så der, drenge? Hvad så, mand? Yes! Hvad så, Elfant? Så er der her, jeg er lige i gang med at præsentere videoen. Vi faktisk filmer gang... allerede. Ja. Satan, mand. Så er man bare på mig. Ja. Så der kan... Hvem synes jeg har med? Så jeg har hat med. Så jeg også Albert Dyrlund nu. Så kan vi lave... Vi kan lave sådan en boyband nu. Boyband? Albert og Kasper, kan vi hedde. Vi har mødt den her pige, hvis det ikke, hvad vi skulle sige. Gerne i buks. Nej. Det tror jeg ikke er særlig godt. I dag der har vi simpelthen Kasper med. Og mig og Kasper, vi skal lave et traditionelt collab, hvor vi simpelthen skal hygge i dag. Og Kasper, du det sagde... Det skal jo ikke være en hemmelighed, at jeg rigtig gerne vil lave video med dig, efter du rigtig blev sådan kendt sanger og sådan noget. Hvor mange er det, den har fået, den der? 2,8 millioner. Hold da kæft, mand. Det er jo mange visninger. Er det nogen, du har betalt for, eller sådan noget? Nej, overhovedet. Er det folk, der virkelig selv har gået ind og hørt det lort? Det er det. Så kan man da godt... Det er rent fredagsskuff. Ja. Så hvis vi kan finde ud af, hvad for noget video, vi vil lave jo så... Finde ud af, hvad for noget video, vi skal lave, hvis vi skal lave collab. Du sagde, at du havde video-idé. Det er da ikke mig. Det er derfor, jeg sidder og siger til folk, at jeg aner ikke, hvad vi skal lave. Men nu har jeg været ude og købe den hat her, så jeg har ikke haft tid til at tænke over sådan noget. Så du ikke... Du ved ikke, hvad vi skal. Nej. Jo, jeg har en idé. Jamen, du skulle have haft en idé, inden vi kommer hen. Du skulle ikke bare sidde og sige, at du har en idé nu. Nu er jeg med i Albert Dyrlund Band, ikke? Jeg kan ikke finde ud af at spille, så jeg er nødt til at synge og sådan noget. Hvordan bliver man Albert, kan vi lave sådan en video? Hvad bliver mig? Ja, nu har jeg hatten jo, og jeg har pletter på mit tøj, så det passer også til dig. Vil du gerne være mig, eller hvad? Jeg vil ikke være dig, men det er jo nødt til sådan, ligesom for at være en del af bandet jo. Ja. Jeg vil lære at danse og sådan noget, skal vi ikke? Du danser også i den der hel, og du danser sådan, du ved, på sådan en mærkelig måde. Du ligner sådan en, der har fået et eller andet anfald eller sådan noget. Jeg har mødt den her pige, ja. Så når hun ligger på min Kasper, dag... Kasper! Så det vi simpelthen skal lave i dag... Så skal du byde velkommen nu jo. Ja, nu byder vi velkommen. Hej! Hej! Tag den igen. Hej! Hej og vel... Det er fandme op, at bare gør det med vilje, eller? Jamen, jeg er dig også jo. Det er jo derfor, jeg er dig. Vi skal jo sådan... Det er fordi, okay. Nu er vi sammen. Okay, så jeg siger hej, og så siger du velkommen, og så siger jeg til den her video. Hej! Hej! Og... Den her video, var det sådan eller hvad? Nå, så vi er for dyrlund. Yes, så er jeg for dyrlund. Så er vi klar i dag. I dag der skal vi simpelthen lære, hvordan det er at være mig, åbenbart. Kasper. Det bliver rigtig spændende, og jeg kommer til at skulle lære det af Albert. Kasper, han vil gerne være mig, og har brugt rigtig mange penge på en hat, åbenbart. Ja. Jeg vil ikke være ham, men det er fordi, jeg er nødt til at blive ham, fordi vi skal være et band sammen nu. Hatten har kostet 500 kroner. Det er, det er næsten hele min børneopsparing. Er den ikke for lossepladsen, den her? Ej, det er for H&M. Lad os komme i gang med videoen. Ja, men prøv du at være mig nu, eller hvad? Er du mig nu? Ja, når vi står på scenen i går, så går det jo ikke, at jeg lige pludselig står sådan bagved og tænker, hvad er det, jeg skal gøre nu? Jeg er nødt til at du er nødt til at være game og være der på. Så hvis du synger, ikke også? Så hvis du står der, ikke også, synger. Vi lader os som om, det er scenen nu. Ja, nu er det... Vi det er ikke... Jeg har mødt den her pige, vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg er ikke hendes stil, nej. Hun vil kun have fyre med polo og hest. Jeg har set One Direction gøre det der, hvor de så holder lige en pause, så folk de synger med. Hun vil have en dreng, så kun tænker på... Fyre samtidig inviterer hende ud på Michelin, tænker på pæk. For at vi skal kunne optræde, er vi nødt til at lave noget mere musik. Det går ikke, vi bare har en, og du ved, Hellerup-dreng er mit nummer, det er jo ikke vores. Jo, fordi jeg er dyr i Lund jo. Du er Albert, ikke? Og så er jeg dyret. Du er dyret, ja. Jeg er det vilde i det. Nu står du på scenen, ikke? Ja. Og alle 2 milliarder mennesker står... Milliarder af mennesker. Og du står med din lille mikrofon. Jeg har mødt den her pige. Krav! Au, krav! Freestyle! Jeg har mødt den. Okay, nu laver vi nyt musik. Okay, ny sang. Albert Dyrlund Band, er du klar til det? Du skal lige slappe af, for så kan det godt være, at jeg tager dig med, hvis du tager dig sammen nu. Okay? Så det er den næste single. Måske slap helt af. Og du giver mig nerver nu, jo. Nu skal du fandme præstere. Er du klar? Universal vil 100% købe den, hvis vi gør det godt. Og så er der fucking... Kender du ham? Jeg er signet med Universal. Er han flink? Det er et kæmpe pladeselskab. Mange mennesker, Kasper. Vi kommer til at lave monies. Hvem er mere med i universet? Bro, Guldvejen, mange flere. Er der en, jeg kender? Paul Krabs. Paul Krabs med? Ja, Paul Krabs er med. Kender du Paul Krabs? Ja, jeg gør sgu, jeg elsker Paul Krabs. Er det sådan, kan vi lave nummer med Paul? Skal lige snakke med ham, måske. Okay, ja, men okay, jeg er klar. Er du klar til Paul? Ja. Sæt Paul med. Ja, fortæl til ham. Paul, I love you. Han er dansk, og det er mærkeligt. Ja, det er jeg klar. Paul, jeg elsker dig. Hey! Albert, Dyrlund, hey, jeg er dyret.
Hej, jeg er dyr. Pun, kigger på mig. Hey. Okay, skal jeg lige prøve freestyle, så prøver du at køre beat. Okay, så kører jeg beatet. Ja, kom. Du hører til Input. Input dyrlund. Ja, klar, kom. Det er bare lige introen, jeg laver. Okay, kom. Hits, og vi laver din mor. Og hvis du ringer til min lillebror, så siger jeg fuck dig. Ey, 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 fuck dig. Ey, ey, ey. Kasper lyder ligesom Anders Sand, så han siger. Det var dyret, der kom der. Det er bare kraftigt, fantastisk. Jeg har lidt fedtede fingre. Jeg er snot. Så vi bare et helt nyt bane lige pludselig. Det er bare den største drøm, hvis jeg møder Paul. Tror du, vi kan få Pauls autograf? I don't know. Tager du mig så med til ham der uni der? Og så kan jeg så skal du lige, det skal blive et hit det her. Ja, ja, det bliver det også for helvede. Tror du ikke, det bliver et hit, eller hvad? Jo, jo. Laveste luksushit. Men Kasper, jeg kommer faktisk snart med et nyt nummer her den 10. februar. Det gør du ikke, det gør vi så jo. Nej, jeg kommer med et nummer. Emoji. Bare send en emoji. Emoji. Bare send en emoji. Emoji. Bare send en emoji. Alt jeg fik var et kys en nat i København. På tissemand. Det vil være bedre. Tissemand? Ja, i stedet for i København. Du ved, ligesom med gulddreng, det er sådan noget. I byen, jeg møder dig, jeg er ligeglad. Det er jo ikke fedt, Albert, hvis vi er dem, som pigerne ikke vil snakke med. Det er jo ret, pigerne skal snakke med os. Ja. Mig og Kasper tager i byen. Vi er ligeglade med pigerne. Vi sutter på hinanden. Nej. For altid! Nej. Skal lave musik, skal du lære at styre dig, mand? Jamen, det er sgu lige meget. Vi sidder bare brainstormer lige nu. Vi sidder og finder på sang. Mig og Albert, vi tager i byen. Nej. Jeg har været med i skole. Hey! Mig og Albert. Hallo, hvis du ikke er stille, så gider Paul ikke noget med dig. Så er det det. Du siger ikke noget af det her til Paul, så? Nej, men det kan sgu da være, han ser med. Åh, det er sgu da en video. Ja, men prøv at, hvis du... Hej, og velkommen til den her video, når vi er i gang. Du vil jo gerne lære, hvordan det er at være mig. Ja, det er så, at vores bane kan blive bedre. Du er nødt til at kunne tage lækre Instagram-billeder. Du må se din Instagram-skills. Noget mere pæn Instagram, end du har. Du kan se, den er meget pænere end din. Det ser fucking grim ud. Det gør jeg da ikke. Du ligner en tyk idiot. Tror du, jeg gider være pæk? Skal du ud af Albert Dyrlund? Nej. For så er det bare mig, der styrer det her. Så er det mig, der er Albert. Du har slet ikke fortjent den her hat. Nu er jeg Albert Dyrlund. Jeg kan også synge meget bedre end dig. Send emoji. Køb bananer her hos mig. Og hun vil have min... Banan. Kasper, prøv, jeg tror simpelthen, vi har lært i dag, hvordan det er at være mig, Albert Dyrlund. Jeg håber virkelig, du har lært det. Hør her. Det er mig, der er Albert Dyrlund. Det er mit fan, det gør. Hvad nu hvis Paul ser med? Paul ser ikke med, for det klipper jeg ud. Så overtager jeg bandet. Det er mig, der kommer til at styre det hele. Jeg skal tæt på Paul. Nej, du skal fandme ikke tæt på Paul. Det er mig, der styrer det her. Kan du forstå det? Træk vejret, Albert. For satan, mand! Træk vejret, for helvede! Jeg kan sgu ikke vide, om du er død, når du ikke trækker vejret! Jeg trækker sgu vejret, for helvede! Kan træk det hurtigere! Så træk vejret! For satan, du skal ikke sparke mig i hovedet, mand! Nej, men det er sgu da... Au, for helvede! Ved du hvad? Det er mig, der er Albert Dyrlund! Så hold dog kæft! Vi ses! Jeg skal lige have min cola med. Tak fordi I så med, og like for mere musik. Satan, han er sygt brændende. Åh, for helvede min ryg.